Jamen, hej og velkommen til den her præsentation af, hvorledes man kan undgå Excel kaos ved at implementere JDocs. Mit navn er Henrik Andreasen, jeg er direktør i Qubit, og lidt omkring min baggrund. Jeg har en CAN/MACAU baggrund og arbejdet som revisor i Deloitte tidligere. Dernæst som Group Financial Controller med ansvar for koncernregnskab og budgettering. Og de sidste 10-12 år har jeg arbejdet som Business Intelligence konsulent, hvor jeg har implementeret rigtig mange BI-løsninger i Nordeuropa. Og jeg arbejder som direktør i Qubit og også med til at implementere løsninger. Kender du det her? At du har en budgetproces, hvor du har en masse regneark, du skal sprede ud i organisationen. Du er nødt til at have en master sheet, som du kopierer ud i x antal eksemplarer, da du ikke har mulighed for at indbygge sikkerhed i Excel. Så du tager dit master sheet og kopierer det i 100 eksemplarer, sender det ud til folk med e-mails, da det ligesom er den typiske måde at måtte kommunikere dem på. Du skal monitorere selvfølgelig arkene, har du fået dem retur, er folk blevet færdige osv. Og du er nødt til at validere, om regnearkene er korrekte, om der er datafejl, og om der er indsat nye rækker og nye kolonner, som giver dig vanskeligheder, når du senere skal have det konsolideret. Og det er yderligere en manuel proces, hvor der vil være noget kommunikation frem og tilbage med de her spreadsheets, med de folk, der måtte have eventuelt foretaget ændringer i dem, eller lavet decideret fejl. Dernæst, når du har fået samlet det hele sammen, så foretager du en manuel konsolidering. Du tager alle de her sheets, copy-paster dem ind i et master sheet, således at du kan få det hele konsolideret og kursomregnet osv. Således at du kan lave noget rapportering, som du kan præsentere til ledelsen. Og den her proces, jamen den er jo iterativ. Ofte kører man en budgetproces måske 3-4 gange, før man er nået frem til et tilfredsstillende resultat. Og hver gang kører man igennem i den her manuelle proces med regnearkene frem og tilbage i organisationen. Man kan sige, at den er meget manuel og meget tidskrævende. Ofte stor risiko for fejl, og du har ikke styr på processen. Når man begynder at køre måske tredje budgetrunde, jamen hvem er egentlig i gang, og hvem har returneret dem, og få styr på alle de her regneark er en kæmpe stor opgave. Så det var ligesom med Excel-briller. Hvis man ser på det med JDocs øjne, forskellen er her, at man har en database, symboliseret herinde i midten, en multidimensionel database, hvor man kan arbejde med sine data. Man har kun én master template. Man beder folk om at komme til truet og drikke, i stedet for at skulle destruere alle regnearkene. Så kommer de ligesom til truet og taster deres data, således at man som administrator af programmet kunne arbejde med en template. Man arbejder med indbygget sikkerhed og proceskontrol. Og når folk har tastet deres data, jamen, så er de online tilgængelige for alle, der må se dem. Man har mulighed for at arbejde med real-time error correction, altså man kan hele tiden se på, hvor langt er folk nået i processen. Er der nogle fejl eventuelt, som vi skal tage fat i? Man skal ikke vente til man har fået alle ark returneret og fået dem konsolideret osv. I JDocs sker det automatisk hele tiden. Når du spørger, får du svar, og alle dine data er tilgængelige både i Excel, i en webplatform og også mobil. Arkitekturen i JDocs. Man har OLAP-databasen i midten som omdrejningspunkt for det hele. Det kan integreres med alle mulige typer af databaser, flade filer, forskellige data warehouses, business warehouse, WhatsApp, Navision osv. Indimellem OLAP-databasen og ERP-systemerne har man så en værktøj fra JDocs, der hedder ETL, som er Extract, Transform og Load, altså et værktøj til at trække data ud af eksempelvis et ERP-system, mappe det til JDocs og load det ind i JDocs. Nogle processer man kan sætte op til at blive skeduleret automatisk hver nat eksempelvis. Og
Når man så har fået det ind i sin OLAP-database, jamen, så er de tilgængelige med det samme i en Excel-platform, web-platform eller mobil. Dernæst vil jeg gå over til at vise en live demo af JADOX, hvorledes man kan tage et vilkårligt regneark og lave det om til en database-model i JADOX på omkring 10 minutter. Når man åbner JADOX i Excel, så får man en række funktionaliteter heroppe. Så JADOX er et add-in til Excel, som man installerer lokalt på administratorens PC. Og man får som sagt en række muligheder her for at bygge modeller og for at browse data osv. Og det jeg vil vise, det er, hvorledes man kan tage et eksisterende Excel-regneark, som man bruger i en budgetproces, og lægge det ned i en database og arbejde med det multidimensionelt og online i JADOX på under 10 minutter. Så start stop ud nu, og så kører vi ud på en lang rejse her. Det jeg åbner, det er en typisk template fra Microsoft, kan downloades på Office Templates. Som I kan se, så er det bare et almindeligt Excel-regneark, ikke noget hokus pokus her, almindelige summeformler og så videre. Når man har sådan et Excel-regneark foran sig, og man skal til at lave en model, så de overvejelser man skal gøre, så det er, jamen, hvordan skal min database se ud, hvilke dimensioner skal jeg arbejde med, fordi nu skal vi ikke længere arbejde todimensionelt i Excel med en masse sheets. Vi skal lave en template, der duer til det hele. Og duer til det hele, der mener jeg til opsamling af, i det her tilfælde, omkostninger i en virksomhed. Det kunne være i en budgetproces for eksempel. Og det jeg ser her, det er, at jamen, vi har 12 måneder, vi har en kontoplan. Derudover kunne det være interessant at kunne lave en opdeling af data på forskellige versioner, altså actuals og budget og forecast osv. Derudover også år som en dimension, og så et organisationsstruktur, altså lande eller afdelinger eller en legal struktur, afhængig af hvordan ens forretningsmæssige behov de er for opsamling af, eller indsamling af budgetter. Så det første jeg starter med, det er at jeg vil gå ind og lave en ny database, og det jeg gør, det er at jeg vælger create database her. Så skal jeg give den et navn, kalde den budget. Så har jeg nu skabt en tom database, og så skal jeg i gang med at lægge nogle dimensioner ind i den. Det jeg har mulighed for at gøre, det er at bruge nogle allerede eksisterende templates, for eksempel til at lægge månederne ind, således at jeg får alt det her forærende, så jeg ikke skal til at lave det igen. Det samme kan jeg gøre på år for eksempel, eller years. Hvis jeg så vil have nogle flere år, jamen så kan jeg bare taste dem ind her, trykke return og taste årene ind. Så har jeg lige lidt mere at arbejde med. Så kan jeg lige lægge de her år ind i all years, så jeg ligesom får lavet et hierarki her, hvor at alle mine år er ligesom samlet i en total, i en nonsens total, men det er meget ret rent designmæssigt at få samlet dem alle sammen. Derudover så vil jeg gerne have den template, der hedder datatype, jeg kalder så version, for at få budget og så videre og actuals med ind. Det samme med region, den her, og den indeholder de europæiske lande, nord, syd, øst og vest. Og til sidst så skal jeg bruge en kontoplan, altså min kontoplan herude. Den har jeg så ikke i nogen template, den skal jeg ligesom have skabt nu. Så kalder jeg bare kontoplan. Hvis jeg dobbeltklikker på den, så kan jeg begynde at taste ind manuelt de forskellige konti. Jeg kan også lade være, hvis jeg er doven, og det er jeg.
Og så kan jeg gå tilbage til mit regneark her, og så kan jeg simpelthen tage mine konti her og copy-paste dem. Sådan der. Lige have det hele med. Derned til Ctrl+C. Så går jeg ind i modeleren igen. Den kan huske, hvor jeg stod her før. Så kan jeg copy-paste den direkte ind. Så har jeg nu hele mit kontoplan herinde. Det næste jeg skal gøre, det er at bygge alle mine subtotaler. Der dobbeltklikker jeg på Personal Total. Så tager jeg de konti med, jeg skal bruge, og gemmer. Læg mærke til, at jeg tager ikke overskrifterne med. De skal ikke indgå i nogen total. Så jeg tager bare alle de konti med, jeg ved, jeg skal bruge til mit budget. Og det er egentlig bare for at sikre, at det hele bliver regnet med, når jeg ser på mine totale marketingomkostninger i det her tilfælde. Jeg kan også bare dobbeltklikke på dem, så kommer de over til højre. Så det er meget nemt lige at lave sin kontoplan. Og en other, den skal vi have. Den ligger der, og så mangler vi sådan set bare vores totale marketingbudget. Og de forskellige subtotaler har nu skiftet et ikon, så man kan se, at de har ligesom en anden status. Og så tager vi lige dem med, og så er jeg sådan set færdig med min kontoplan. Så nu har jeg bygget en database. Jeg har lavet nogle dimensioner og lagt nogle elementer ind i de dimensioner. Det næste jeg mangler, det er, eller det sidste jeg mangler, det er at lave en kube. Det er kuben, der indeholder data. Så i virkelighedens verden vil vi have rigtig mange dimensioner, og så vil vi have måske 5, 6, 7, 8 kuber afhængig af de forretningsmæssige behov. I det her tilfælde har jeg bare de her dimensioner, der lige svarer til det, jeg har brug for i min kube, men virkelighedens verden vil se lidt anderledes ud. Så laver jeg en ny kube, det hedder budget kube, og der tager jeg bare alle mine dimensioner med mig. Siger jeg skal bruge alle dem, lukker, så har jeg sådan set lavet fundamentet for at kunne lave det her om til en database. Så nu gør jeg lige plads her til at lave nogle drop-down menuer. Eksempelvis år. Jamen jeg vil gerne have default skal den stå på 2012 i min rapport. Det giver mig mulighed for at kunne vælge at arbejde multidimensionelt og vælge data fra forskellige år. Derudover vil jeg gerne have en drop-down menu, der kigger på versionen, i det her tilfælde budget. Og derudover vil jeg gerne have region ind, start med Europe som min default valg, og så har jeg mulighed for at drille ned i unit-hierarkiet. Man kan sige, her har vi jo månederne, så den behøver jeg ikke at arbejde med på samme måde at lægge ud. De ligger her, og min kontoplan er her. Så det næste der skal ske, det er at jeg skal have det her konverteret fra at være et dødt Excel-ark til at være en database, og der skal vi have skabt forbindelse til databasen, og det gør man ved at lave en formel, der kigger ned i databasen efter data. Jeg trykker på paste function heroppe. Den har luret, at jeg er i budgetdatabasen, i budgetkuben, og hvis jeg vælger guess argument her og trykker paste, så laver den så en formel direkte ned i databasen, der kigger efter data. Læg mærke til, at tallet forsvandt, og nu er der et 0, og det skyldes, at databasen selvfølgelig er tom, da vi lige har lavet den, eller kuben er tom. Trykker jeg F2, kan man se, at den har selv fundet ud af, der er noget, der hedder januar. Det er den her kolonne, 2012, budget, euro, og den her konto. Så nu kan jeg bare tage den her formel, nu kan jeg tage den her formel, og så kan jeg copy-paste den på tværs, sådan der. Så har jeg nu formler hele vejen hen her, og så er det egentlig bare at få kopieret dem hele vejen ned. Du kan se, her kigger den på august, og den kigger på de samme, det vil sige, at den har styr på dollartegnene. Så det næste jeg mangler, eller det næste jeg vil gøre, det er sådan set at prøve at lægge lidt data ind. Hvis jeg lægger 1000 ind, så læg mærke til den her total hernede, jamen det er stadigvæk bare en Excel-formel, en almindelig sumformel. Heroppe der kigger den ned i databasen, det vil sige,
Der er ingen problemer med at arbejde sammen med Excel. Den her ude, det er også stadigvæk en sum totalt, der kører på tværs, mens de andre er nede i databasen. Nu har jeg tastet 1000 ind på Europe, så jeg går ned og kigger på Sverige for eksempel. Jamen, så står der så 53 på Sverige, det vil sige, der er blevet allokeret 53 ned til Sverige, og taster jeg nu 500 her, og går op på Europe, så står der 1447, det vil sige, man er hele tiden online, data er tilgængelig, så snart en taster noget på et lavere niveau, så kan man straks se det op på toppen, det vil sige, man er online med sin data, og kan følge processen, hvordan ser de forskellige budgetter ud for de forskellige selskaber. Og alt det her kan jo styres med sikkerhed, således at den enkelte person for eksempel kun får lov at se alle børn under West, eller lige nøjagtigt Czech Republic osv. Så det er det man kan sige en multidimensionel database giver, som Excel ikke kan give. I Excel vil man have forskellige folder ud af med de forskellige selskaber, men her, jamen der kan vi arbejde med forskellige versioner af data, forskellige selskaber, forskellige år osv. Så det var sådan lidt omkring selve det at udarbejde en model, hvor nemt det er. En anden ting man kan gøre så, når man er færdig med sin model her, det er at man kan publish den til webben. Hvis man kører en løsning, hvor man ønsker at brugerne skal gå ind via en webplatform, så har man mulighed for at trykke publish, og så angiver man et navn, kalder en budgetfil og eksporterer den til JDocs Web og laver en convert to JDocs Web Spreadsheet. JDocs Web Spreadsheet er hvad skal man sige, en webplatform, men der ligner Excel rigtig meget. Og jeg kalder den budgetfil og vælger eksport. Så eksporterer den ud til webben. Den ligger derude nu. Hvis jeg så går ud på JDocs Web her, åbner den og logger ind, hvis jeg kigger under File Manager, så har jeg min budgetfil her. Hvis jeg åbner den, så vil du se, at den ligner Excel-filen på en prik. Det ligner Excel rigtig meget. Man kan også designe rapporten direkte her, hvis man ønsker det, i stedet for. Og man behøver ikke at skulle lære en masse nye ting. Man kender jo sin Excel i forvejen, og det er Excel lookalike rigtig meget. Det er en webplatform, det vil sige, at man kan gå ind med sin browser. Det kræver ikke, at man har Excel installeret. Det kræver ikke noget speciel installation. Det er bare rettigheder. Og hvis man her for eksempel skriver plus 10, jamen det er 20, så man kender det fra Excel. Så man er på webben, men i velkendt Excel miljø. Og her kan man så også taste direkte. Og så hvis vi går tilbage til web spreadsheet, så vil man opleve, at de 1000 er her. Så data, kan man sige, om det er Excel eller webben, det kigger på samme database. Så det er egentlig et eksempel på, hvordan man kan arbejde med JDocs. Tage en eksisterende Excel template, lave den til en database på meget kort tid, sende den ud til folk, opsamle budgetter. Det vil sige, folk de bliver, hvad skal man sige, de kommer til den centrale database og taster deres data. Der bliver ikke noget manuel distribution af sheets i mails osv. Og der er også rigtig flotte muligheder i JDocs for at styre processen via håndtering af approval process med tilhørende e-mail korrespondance frem og tilbage, kommentarer til tal osv. Rigtig fine muligheder. Så det slutter egentlig præsentationen af, hvordan man kunne lave en budgetmodel på 10 minutter. Tak fordi du vil kigge på, og
I er altid velkommen til at kontakte mig på min e-mail eller på telefon. I kan finde det hele på vores hjemmeside qubit.dk.